Okay. Jeg skal bare irritere min søster. Okay. Isa? Hej. Det er fordi, at jeg har lært et nyt talent, og jeg er meget stolt over det, hvis jeg selv skal sige det. Vil du gerne se det som den første person? Jeg er virkelig stolt. Her kommer det. Klokken er 2 om natten, og du kommer herind og skriger om dit usle talent. Jeg vil hellere være døv, end at høre det. Det er faktisk ret offensivt, fordi jeg har øvet mig på det hele dagen. Men nu hvor vi snakker om det, vil jeg gerne sige, at du har et rigtig flot overskæg. Klokken er 2. Skrig. Du vækker mig klokken 2 om natten. Skriger i mine ører. Du sagde, jeg havde et overskæg. Sig undskyld for, at du ødelagde min skønhedssøvn. Kom nu. Sig, du er ked af det. Jeg er ked af, at din næste er så stor og ussel. Skrig. Det var jo bare for sjov, sådan halvt. Au. Men udover mit talent og dit meget flotte overskæg, vil jeg gerne spørge, om du vil lege med min Barbie-dukker. Og mor, hun bagte småkager, men gæt hvad, jeg åd den sidste. Hvad? Du kommer herind og siger, at jeg har muligheden for at få en småkage. Au. Du kommer herind Au. og taler om, at jeg har et overskæg. Hvad bilder Du du har dig et ind? flot overskæg, men du ligner også en inder med en stor næse. Det er racistisk. Jeg er ikke inder, og du er grim. Wow. Stop med at krænke mig. Jeg gik herind, fordi at jeg er din søster, og det er min pligt at sige sandheden om din store næse. Nå, giv mig et knus, så jeg kan skubbe dig ned i kaktusen. Isa?